Velkommen til Gjørlæn BTV. Efter vores åbning af jubilæumsudstillingen for Gjørlæn B's 30-års jubilæum, så tog jeg i sidste uge en tur til Vilnius for at besøge Vilmantas i hans atelier. Vilmantas han skal åbne udstillingen den 5. november her i galleriet, og de forberedelser der op til sådan en udstilling, de er ret intense. I virkeligheden så starter det hele et år tidligere, hvor vi aftaler, at der overhovedet skal være en udstilling, og hvilke temaer, der måske skal indgå osv. Det besøg, som jeg nu har været på, der har vi aftalt rent faktisk, at vi kan ligesom se bort fra temaet, men udelukkende koncentrere os om enkelte highlights, de bedste værker fra hans atelier. Og det skal vi så i ugen op til selve udstillingen have placeret. Når vi er på sådan et besøg, så diskuterer vi rigtig meget, hvad det egentlig er, at der er vigtigt for kunstneren. Vi diskuterer utrolig meget kvalitet, og kvalitet er jo ikke et ord, vi sådan set bruger, men vi bruger andre ord som, hvor intenst er det, hvad er det, det vil fortælle det her billede, er der ting, som teknisk set er okay, ting, som ikke er helt okay, kunne det have været ændret osv. Det er en dialog, som foregår stille og roligt mellem to kunstnere, eller undskyld, ikke mellem to kunstnere, men mellem galleristen og kunstneren. Fordi det er den der stille dialog, der egentlig udvikler os begge to. Jeg får forståelse for kunstneren, kunstneren får forståelse for, hvordan jeg tænker. Og dermed så prøver vi på at optimere det hele. Det er faktisk en rigtig behagelig proces, som jo i den sidste ende bare skal afsluttes med åbningen. Og den ser vi så frem til lidt senere. Men i hvert fald lovede mit besøg fantastisk godt for den kommende udstilling. Så jeg glæder mig vildt meget til at præsentere det lidt senere. Tak for nu.